Denne video er en del af en forelæsning i kurset Videregående GIS på Skovskolen. Jeg skal gennemgå, hvorledes du i QGIS kan lave en attribute form, hvordan du kan lave felter i relation til database med lookup-tabel, hvordan du kan autoberegne felter, lave dialogboks med drag-and-drop, klassificere ved hjælp af farvelægning, indsætte data med copy-paste multi-edit og lave en avoid intersection og autotrace. Hvis vi ser her til venstre, så kan I se, at der er en lookup-tabel, hvor at jeg har nogle anvendelseskoder liggende i, og jeg har nogle anvendelsesbeskrivelser, og så har jeg lavet en typebetegnelse henholdsvis for flader, linjer og punkter. Den skal jeg bruge senere til at lave en relation på. Jeg har lavet det første eksempel for flader. Du kan se, det er farvelagt herhenne på, og jeg dobbeltklikker på, så jeg kan vise, hvad det er, at jeg gerne vil til at arbejde med. I min attribute form, der ligger her, har jeg en lang række felter. Eksempelvis så har jeg anvendelseskodefeltet. Det anvendelseskodefelt har jeg lavet en value relation til min lookup-tabel, der ligger herover, således at jeg bruger anvendelseskoder, finder den, der hedder kode, og bruger den, der hedder anvendelsesbeskrivelse, således når jeg arbejder med dem, at så er det anvendelsesbeskrivelsen, der kommer frem. I attributtabellen herover var der jo også både for punkter, linjer og flader, så hernede har jeg lavet en expression, hvor at jeg kan se, at anvendelsestypen skulle indeholde et F. Den ser sådanledes ud. Jeg gennemgår senere, hvad det er, at der er blevet lavet. Ligeledes har jeg for areal været henne og lave en default, så den laver en arealberegning, vi skriver $area, og den er lavet således, at når jeg redigerer, i objektet, så vil den genberegne arealet er henne på. Vi har lavet en, hvor at man går ind og henter brugernavnet for den, der logger sig på computeren. Der er en, hvor der er en redigeret med en dags dato. Og det er det, som der har været indtil videre. Jeg skal lige have fat i sedlen igen, så jeg kan huske, hvad det var, der skulle være her mere. Autodialog på dialogbox på drag and drop. Det er så den næste herover. Der har jeg lavet en dialogboks i den her form layout, og den vil jeg vise om lidt, hvordan at den kommer til at se ud. Jeg lukker lige dialogen her. For nu vil jeg prøve at tegne en polygon. Og hvis jeg prøver at tegne en polygon her, har jeg nu lavet en dialogboks, således at jeg kan vælge belægning, bygning, græs eller skov. Jeg har også lavet et faneblad, hvor de felter, som der bliver autoberegnet, er indsat herinde på. Nå, lad os komme i gang. Vi skal arbejde med linjerne i stedet for, så jeg dobbeltklikker herhenne på linjerne. Dobbeltklikker på linjer. Herhenne kan du se, at der har jeg felterne herhenne. Den står allerede nede på attribute form. ID skal jeg ikke gøre noget ved, men anvendelseskoden skal vi til at arbejde med. Anvendelseskoden vil jeg gerne ned og have en default value på hernede. Undskyld, jeg skal lige have lavet en relation først. Fra text edit skal jeg gå herned i bunden, hvor jeg siger value relation. Det er nu lavet med anvendelseskoder, den lookup-tabel, vi har lavet, som vi skal have fat i. Og vi tager anvendelseskode, som dem, der laver en join mellem de to felter herhenne. Og jeg tager anvendelsesbeskrivelsen. Her vil jeg nu, hvis jeg anvender den, som hvis jeg siger OK her, tænder og vil tegne en linje, så vil du se her, at her vil jeg både få punkter med bord, bænk og flader med belægning og bygning osv. sorteret i alfabetisk rækkefølge. Jeg vil nu kun have dem, der har med linjer at gøre. Så jeg dobbeltklikker igen og går i anvendelseskoden, og så er det hernede, hvor jeg vil lave en filter expression herhenne på. Hvor jeg nu kommer hen, og så siger jeg, at jeg vil gerne have, at feltet det skal være, hvor det har en anvendelsestype. Og i det her tilfælde her, jeg kunne godt have skrevet lige med,
men jeg vælger en I like, fordi det kunne godt være, at jeg i min lookup-tabel havde skrevet flader, så det ville det være noget med FL og så videre. Så jeg skriver I like, ping, procenttegn, og så et F, procenttegn, og ping igen. Og så siger jeg OK. Så skulle det være således, at den kun viser den for flader. Og det var jo selvfølgelig en fejl, fordi nu var det ikke flader, jeg sidder her og vrøvler. Det her, det skulle være linjer, så det var et L, der skulle stå herinde i stedet for. Vi går til næste felt, hvor vi skal til at have beregnet noget. Det her felt herhenne vil jeg igen have en default value, den står hernede. Og jeg vil lave en beregning på længde. Og jeg kender jo beregningen i QGIS, den hedder dollar length. Så den er der ingen grund til at tage expression på. Det er den tilsvarende, som vi bruger i PostGIS, Postgres SQL, som det hedder st-length, hvis vi har brugt den som en SQL-sætning, men her hedder den altså dollar-length. Herhenne i nederste hak her kan jeg sige apply default value and update, det vil sige, klipper man linjen i stykker, eller forkorter den, så vil den genberegne længden, så jeg markerer også den. Brugernavn. Der skal jeg ned og have en default value her, hvor jeg skal have fat i user. Så jeg går ind i feltet herhen og søger efter user. Og der kan du se herhen, jeg tager user full name og sætter på herhen. Eksemplet på min computer hedder, at jeg sidder på en kursus PC, så den hedder kursus 2016. Jeg klikker på OK. Redigeringsdatoen. Redigeringsdatoen hernede som en default value vil jeg gerne have sat til et datofelt. Så jeg bladrer op her og finder en, der hedder noget med dato. Den var der, date and time. Herinde kan jeg ændre feltformatet, sådan så at det ikke kommer til at stå med år, måned, dag. Men jeg kunne vente den om, så det hedder dag, måned, år. Men jeg lader den nu lige stå, som det er herhenne på. Til gengæld vil jeg ned og have indsat, så det bliver dags dato. Jeg bruger min expression igen og søger herhenne på datofelterne, og den står her. Hvis jeg skal have indsat datoen, så er der en, der hedder now. Den giver mig i dag. Hvis jeg klikker på den her, så kan du se, at den giver mig datoen, den giver timerne og minutter og sekunder. Hvis jeg bare indsætter den herhenne på, så får jeg altså hele datofeltet. Men jeg ønsker kun at arbejde med datoen i dag. Så hvis jeg skal have sat kun datoen i dag, så siger jeg to date foran her. Og så har jeg parentesen, og så siger jeg now og afslutter med en parentes her. Så kan du se på eksemplet hernede, at den giver kun datoen. Jeg klikker på OK. Og igen, hvis jeg laver en redigering, så siger jeg apply default value on update. Det vil sige, at redigerer jeg elementet, vil jeg også få en ny dato på, for hvornår den er blevet redigeret. Så er jeg færdig med alle felterne herhenne på. Nu skal vi prøve at se, hvordan det så ser ud, hvis jeg vil til at tegne et linjestykke herhenne på. Højreklikker, og du kan se, at jeg får nu hegn, hæk og stengære. Det var dem, jeg havde defineret over i lookup-tabellen. Til gengæld så ser min dialogboks forfærdelig ud. Jeg kan kun redigere den her sekvens, der er heroppe, hvor den så tager den næste værdi på ID'et. Den ønsker jeg faktisk slet ikke at se herude på. Og de tre andre herhen, hvor der er beregnet nogle ting også, eller indsat nogle ting automatisk, vil jeg heller ikke se. Så vi skal i gang med at ændre på dialogboksen. Jeg dobbeltklikker igen. Og så går jeg op og vælger autogenerere, drag and drop designer. Så får jeg nu sådan en dialogboks herhenne, hvor jeg har et form layout herpå. Jeg vil lave to faneblade, en hvor jeg skal indtaste data, og en hvor jeg har de her, som jeg kalder administrativ data. Så jeg trykker på plusset herover, og så den første, den kalder jeg data, og OK. Og den næste, jeg vil have herhenne på, den kalder jeg ADM for administrativ. Og OK. Jeg vil gerne have anvendelseskoden med op i den, der hedder data.
Inden at jeg begynder at smide den op på plads, så vil jeg lige gøre noget andet med den der and_kode. Den vil jeg gerne have. Jeg skriver anvendelse. I stedet for, det er et alias. Og nu trækker jeg lige den afsted her og smider den op i data. Så den kommer til at ligge sådan helt indrykket her. Længden, den vil jeg også gerne lave et alias på. Den skriver jeg længde i meter. Herhenne, når det er et alias, må det gerne stå med både A, Ø og Å og med mellemrum. Feltnavn til gengæld er uden A, Ø og Å. Og den skriver, smider jeg ned i her. Brugernavn skriver jeg også bare bruger. Og dato kalder jeg redigeringsdato. Og trækker den herop også. Så har jeg simpelthen lavet en ny dialog. Jeg klikker på OK. Og prøver igen at tegne et linjestykke. Og nu kan du bemærke, at jeg har her og kan vælge, at det bliver et stengærde. De administrative data ligger herover, og se, hvor nydeligt, at der står et alias tekst i stedet for. Nu skal vi ændre på farvelægningen. Det kan godt være, at der er kommet sådan, at jeg har tre muligheder for at taste ind. Men jeg dobbeltklikker lige igen. Nu skal jeg ikke være i attribute form længere, nu skal jeg op i symbology. Fra en single symbol går jeg til categorized. Jeg skal allerførst vælge, hvilket felt det er, jeg skal kategorisere ud fra. Og det var ud fra den, der hedder anvendelse. Og læg lige mærke til her, nu står aliaserne, de bliver vist i felterne herinde. Og det vil sige anvendelse, ups, anvendelse står der, og så står der parentes env_kode. Det er den, jeg gerne vil have, at der skal klassificeres ud fra. Nu har jeg ikke nogen data i min attributtabel, derfor kan jeg ikke lave nu en classifier, og så der kommer nogle værdier på. Jeg bliver nødt til selv at markere 1, 2, 3 felter herhenne på, og tage den værdi, som der skal stå hernede i. Og nu er det meget vigtigt, at den værdi er det samme, som der faktisk står hernede i anvendelseskoder. Jeg bliver lige nødt til at trykke på cancel og åbne for dialogboksen herhenne på anvendelseskoder. Nu har jeg kun en lille skærm at sidde med her, så det bliver sådan lidt frem og tilbage her. Sådan der. Det er de anvendelseskoder, der står herhenne, og det er dem, der her, det drejer sig om for dem her. Så det er sten, hegn og hæk, jeg skal have skrevet herhenne på. Jeg dobbeltklikker lige igen. Ups. Gik hen og lavede den til categorized, valgte anvendelse, og havde altså trykket tre gange herhenne på. Den første værdi herhenne bliver så med sten skrevet fuldstændig på samme måde som herover. Den næste bliver hegn, og den sidste bliver hæk. Det der kommer til at stå ude i legend herude, kan jeg vælge fuldstændig, hvad jeg har lyst til. Det er helt frit, men jeg vælger nu alligevel at skrive, som der står herovre i anvendelsesbeskrivelsen her. Og den sidste, det er min hæk. Jeg kan sige stengade. Det vil jeg gerne have, det bliver sådan en med nogle prikker på. Mit almindelige hegn. Det vil jeg gerne have lavet lidt tykkere i. Og hækken, den vil jeg selvfølgelig gerne have, den skal være grøn. Så jeg vælger her en grøn farve her. Sådan der. Og den skal også være lidt bredere. Så har jeg altså lavet tre symboler herhenne på. Jeg kan nu vælge og gemme dem sådan, så de ligger som standard. Enten så kan jeg jo gemme det sådan, så at det bliver med en del af mit projekt. Men jeg kan også gå ned og vælge og sige style. Og så siger jeg save as default. Og så lægger jeg den i data source database.
Nu har jeg haft lavet den en gang før, jeg lavede den her video, så nu overskriver jeg den her, så den fejl vil du, eller den dialog vil du ikke få. Og jeg trykker på OK. Nu kan du se, at nu har jeg henholdsvis linjer og flader herind på. Tilsvarende skal jeg selvfølgelig ind lave på punkter. Punkter har dog en ting, den her skal ikke have nogen areal- eller linjeberegning eller længdeberegning. Ellers er det fuldstændig samme måde, som, der skal, som for de andre. Nu har jeg så lavet med attribute form, felter, autoberegn, dialog og klassifikation. Nu skal jeg prøve at indsætte data herinde på. Og jeg vil i det her tilfælde prøve at indsætte data fra, bygninger, hvor jeg har været ude og hente en VFS for bygninger. Så det er altså over i flader, jeg skal sætte dem ind. Jeg zoomer en lille smule ud her. Markerer bygningslaget. Markerer de bygninger, som jeg ønsker at kopiere over i. Og trykker på copy. Jeg slukker lige for udsynet herhen, så du kan se, at de bliver sat ind på plads. Vælger flader. Har tændt for blyanten. Og trykker på paste. Der kommer så til at ligge nogle bygninger herhenne på. Når jeg lige så markerer ud på her, så kan du se, at de bliver røde. Det er fordi, at jeg faktisk har efterladt en tom felt herinde. Hvis jeg ikke havde efterladt et ekstra tom felt, så ville der ikke blive vist data, så ville det se sådan her ud. Men du kan se, at de røde, det er fordi, de ikke har fået feltet med anvendelse ikke er blevet udfyldt med bygning. Så nu vil jeg gerne i min attributtabel, og jeg skal altså lige have markeret dem alle sammen igen. Og så kan du se herhenne, at nu har jeg alle felterne stående herhenne på. Nu vil jeg bruge en knap her, der hedder Multi-Edit. Og den fortæller mig så, at anvendelseskoden herhenne, der kan jeg vælge bygning. Og jeg kan gå ned og se i administrationen, der har den ikke beregnet arealet herhenne på. Det gør den automatisk bagefter. Ja, den vises ikke, fordi det er jo alle sammen forskellige arealer, de har herhenne på. Men I kan se, der står et grønt hak herude. Det vil sige, der er altså lavet beregning herhenne på. Når jeg er færdig med det her, trykker jeg på Apply Changes. Og går nederst i højre hjørne og ser igen min tabelvisning. Og der kan du se herhenne på, at jeg har bygning, areal, kursus og redigeringsdato. Glem de sidste to felter herude, det var fordi, jeg havde en anden studerende, der lige skulle prøve at se, hvordan man indsatte ekstra felter, så glem, jeg har dem. Når jeg er færdig med det, så trykker jeg på Save Edits, og så skulle den gerne være gemt. Jeg lukker vinduet her, der er ikke nogen fejlmeddelelser, jeg trykker på klik her, og nu bliver mine bygninger grå, som jeg havde valgt herhen fra, at de skulle være. Det var min indsæt data, copy, paste. Nu skal jeg have den sidste, det er den, der hedder Avoid Intersection og en autotrace. Inden at jeg går i gang med min autotrace, så skal I lige se her, jeg har tegnet lige et linjestykke her, jeg laver et stengær, således her, og trykker på gem. Nu vil jeg gerne kunne tegne bygninger, eller tegne et eller andet udenomkring bygningerne. Du kan se, jeg har mine data herhenne på. Nu vil jeg altså i mine flader godt kunne tegne et område her rundt omkring. Og når jeg vælger eksempelvis at lægge græs her, så kan du se, så kommer det til at blive klippet rundt omkring her. Og det gør det, fordi at jeg har været oppe under Project, og jeg har været nede under Snapping Option. Tændt for Snapping, og så har jeg været nede i den, der hedder Advanced Configuration. Hernede går jeg ned på flader og sætter Avoid Intersection på, og lukker her igen. Det er nemlig sådan, at jeg skal kunne undgå, at de skal skæres henover. Hvis jeg ikke havde haft den på, så ville det have set ud som om her. Nu kan du se, at bygningen lå hen over græsset. Der var faktisk slet ikke blevet klippet ud. Nu prøver jeg at tegne en ny flade herhenne. Og vælger at lægge græs rundt omkring igen den.
Og lad os lige prøve at se, hvad der sker, når jeg nu prøver at fjerne bygningslaget her. Så kan du se forskellen. Her er der ikke klippet ud, og herhen er der klippet ud, fordi jeg har sagt avoid intersection. Den sidste ting er, at nu vil jeg lægge skov, der kommer til at gå direkte opad her. Og for at gøre det, så skal jeg have fat i en værktøjslineal, der hedder snapping. Og du kan se, at jeg har enable snapping værktøjslinjen her. Men for at du kan finde den, så skal du op i et eller andet sted heroppe i knapperne og højreklikke. Og så skal du have fundet den, der hedder, hvor ligger den henne? Den var dernede. Snapping toolbar. Den skal tændes. Nu se, nu slukkede jeg den. Nu tænder vi den igen. Snapping toolbar. Så tænder man herhenne på. Og så er det den sidste herhenne, der hedder enable tracing. Og nu skal du se, når jeg starter med at tegne et stykke skov herude, så går jeg nu ind og lige præcis og rammer herhenne. Og så kan jeg gå ned til, ups, nu fik jeg ikke engang ramt rigtigt. Jeg skal lige have sagt cancel til den her, den driller altid. Det er herhen på linjen, jeg gerne vil, jeg skulle sørge for, at den kunne snappe hen til linjen. Og så prøver vi igen. Så kom der den lyserøde prik, og når jeg nu fanger herned på igen, så kan du se, hvordan at den fanger ud langs højreklik, og så lægger vi lige en gang skov herude ved. Sådan der. Slut for nu. Håber, at du får lavet din opgave fint.